Der har været en rigtig god dialog omkring, hvordan vi sammen kan skabe turismevækst. Og mit budskab har sådan set været, at det er en fælles opgave, hvor det både er erhvervet, der skal tænke måske også lidt anderledes, men det også handler lidt om de rammebetingelser, som vi jo har arbejdet under. Og det virker som om, at der er fuld forståelse for det hos ministeren, at der er lidt at gøre i begge lejre. Hvad synes du til rammebetingelserne? Hvad påpegede du der? Jamen, jeg påpegede og anerkendte og kvitterede for det første step, som der jo er taget hul på i relation til momsafløftningen, som jo er en af vores helt væsentlige rammebetingelser. Hvor det også virker til, at erhvervsministeren har forstået, at det er et step på vejen, men det er ikke helt nok til at gøre, at vi som dansk turisterhverv kan konkurrere og gøre os dygtige i forhold til andre lande. For mig er der to helt afgørende faktorer lige nu. Den ene, det er en effektiv markedsføring af Danmark som et turistland og som et erhvervsturismeland. Og den anden, det er, at de rammevilkår, vi arbejder under, de får endnu et nyk i den rigtige retning. Kom der nogle signaler i dag fra Brian Mikkelsen, som gør dig optimistisk i forhold til at få forbedret rammevilkårene yderligere? Isoleret set på rammevilkårene, nej. Men så alligevel ja. Fordi alene det, vi sidder i dag og har en dialog med vores minister på området, det er så positivt, og det er så nyt, og det er i hvert fald ikke sket i den tid, jeg har været med i Danmark, og det er efterhånden 10 år nu. Så det må give os håb på, at vi også har en minister, der er parat til at lytte og så tage action inden for de rammer, som han nu må arbejde under. Nu siger du, at erhvervet skal også gøre en indsats. Hvad er det, erhvervet kan gøre anderledes end hvad gør i dag? Jamen, det er jo selvfølgelig utroligt vigtigt, at vi har noget at byde på. At vi har en innovativ og professionel tilgang til, hvad det er for en ydelse, vi skal levere til vores gæster. Fordi det kan godt være, at vi kan gå hen og blive mere priskonkurrencedygtige, men det vi har nogle attraktive produkter, og det gælder både hoteller, men sandelig også kulturinstitutter og transport osv. Alle ledende i værdikæden. Danmark bliver aldrig et billigt land. Vi skal noget andet. Vi skal levere noget kvalitet og nogle anderledes oplevelser, end der måske kan opleves i nogle mere billige lande. Brian Mikkelsen siger i Børsen i dag, at man skal passe på med at have for stor fokus på Kina og Rusland. At det er vigtigt, at man også får kigget og husket på, at der er nærmere, hvor en stor del af omsætningen kommer fra Sverige og Tyskland og Norge især. Ja. Er du enig i det udsagn? Delvist. Jeg er enig med ham i, at man skal aldrig glemme nærmarkederne. Nærmarkederne og de lavt hængende frugters princip er gældende. Og vi har set, at specielt svenskerne er forsvundet lidt fra Danmark, nok mest på grund af deres egen kronekurs. Jeg tror ikke, der er så mange andre faktorer, der spiller ind. Men hvis vi skal kigge på vækst fremadrettet, så skal vi ikke kigge der, hvor vi altid har fået overnatningerne fra, eller turisterne fra. Så er vi altså nødt til at kigge på de markeder, som er up and coming. Oplever du, at regeringen har tilstrækkeligt stor viden om og opmærksomhed på, hvilken betydning turisterhvervet har for dansk økonomi? Ej, ikke endnu. Jeg håber, at den indsats, der er blevet lavet i de senere år, har været med til at ligesom skabe genden. Og jeg tror egentlig også, at det er derfor, vi er her i dag. Fordi at det begynder at virke. Man begynder at forstå, hvor stor en økonomisk effekt en sund turisme, et sundt turismeerhverv i Danmark egentlig har og kan få. Og ikke mindst det, at så stor en del af den omsætning, som turismeerhvervet indbringer, at den kommer fra udenlandske gæster, det vil sige det udenlandske valuta, hvilket vil sige, det er et eksporterhverv. Og hvad er det, vi siger, tredje eller fjerde største eksporterhverv i Danmark, det er jo ikke noget, man kan ignorere, hvis man virkelig vil finde vækst i Danmark.